Politik er defineret ved de regler og love, som samfundet bygger op på. Politik kan bestemme vores hverdag og lægge nogle grænser for, hvad man må og hvad man ikke må. Der er en form for proces, der dikterer, hvordan samfundet vil træffe nogle beslutninger, som kan være, hvor hurtigt man må køre på motorvejen, hvor meget en dåse øl skal koste og hvilke fag man skal gennemgå i skolen osv. Den kanadiske politolog, også kaldt som statskundskab, David Easton, beskrev politik med disse ord. Politik drejer sig om den autoritative fordeling af værdier med gyldighed for et samfund. Det politiske system. Det er det Eastons model. Det handler om det politiske system i generelt træk. Der skal nogle krav og noget støtte for at kunne indføre noget. Så kommer det igennem Folketinget, så får man et output. Derfor kan man så få noget feedback, så man kan få at vide, hvad der skal ændres og hvad der ikke skal. Easton snakker også om, hvordan der skal træffes beslutninger om fordelingen af værdier, og dem, der skal straffe beslutninger, skal samtidig også have magten til at gennemføre de her beslutninger. Politiske styreformer. Vi har tre forskellige primære former for styreformer. Først er autokrati. I autokrati er magten samlet hos en enkelt person eller en lille gruppe. Beslutninger kan tages hurtigt, men da der er få ledere, kan der meget let opstå korruption. Teokrati. Magthaverne er valgt af Gud, f.eks. en præst eller en pave. Hvis man tror på, at lederne er nedsat af Gud, og Gud er altid ret, må lederne altså også have ret. Hvis man ikke tror på, at lederne er nedsat af Gud, kan der opstå problemer. Derudover kan der også let opstå korruption, hvis der er meget få ledere. Demokrati. Folket bestemmer, hvem der skal styre på baggrund af deres syn på samfundet. Demokrati har den fordel, at der sjældent opstår korruption, og at folkets interesser bliver repræsenteret. Men den ulempe, at demokrati er en langsom proces, der alle gerne skal høres. Empiriske form for demokrati. Der er direkte demokrati og indirekte repræsentativ demokrati. Folket foretager valg, som direkte vil have en effekt på omtalte i direkte demokrati. Og i repræsentativ demokrati vælger folket personer eller grupper, som der skal tage beslutninger for dem. Der er også de normative form for demokrati. I konkurrencedemokrati vil man ved konkurrence finde de bedste politikere. I deltagelsesdemokrati, som blandt andet bruges i hverdagen, vil alle deltagerne selv få lov til at repræsentere sig selv, og på den måde f.eks. ved håndsoprækning stemme. I det repræsentative demokrati, så kan man vælge, hvem der skal styre, og hvis man er utilfreds, så kan man afsætte den. I bedste fald sker dette ved, at der bliver udskrevet valg. I værste fald, så sker dette ved større demonstrationer. I direkte demokrati vil man i stedet for selv stemme, og slet ikke have brug for, at der er nogen, der repræsenterer en. Dette skete for eksempel, da vi skulle stemme, om vi skulle være med i EU, hvor at man går ind i en stemmeboks og stemmer for eller imod.